når man starter med godbidsmetoden, så vil vi starte med at introducere hende til at lede efter godbidder, og ligesom på den måde sælge hende det der med søgearbejdet, at det er fedt, fordi hver gang man bliver sendt ind på den her måde for at søge efter noget, så får man forstærkninger løbende i sødet. Så der giver rigtig god mening for en hund som hende, der er glad for godbidder, at løbe ind og starte med at arbejde, når vi beder hende om det. Under sødet, så længe vi kan se hende arbejde, så står vi bare ude her bag på synlige linje og observerer hende. Hvis hun har brug for det, må du godt give hende en lille dygtig eller en bekræftelse, når hun finder en god bid. Men hvis hun bare tager den og tænker, jeg tager den videre til den næste, hvor der er noget mere, så vil jeg lade være med at forstyrre hendes arbejde. Så jeg viser hende meget tydeligt, at jeg har gang i. Jeg viser hende godbiderne, og jeg lægger dem fuldstændig tilgængeligt, så der ikke er så meget hokus pokus i det for hende. Jeg havde den før. Og den anden her. Så må du godt se den. Dygtig. Ja, sej. Sådan. Og så rose hende ud. Ding, ding, ding. Ja, god. Hvad skete der lige? Skal jeg nok få dem? Okay, værsgo. Sig. Dygtig, Manu. Dygtig. Super godt. Ej, hvor er det god. Wow, okay. Altså det var jo markant mere sikkert arbejde, end vi har set derinde. Ikke? Altså allerede på, er det hendes 5. søg? Meget, meget fint, så hun begynder ligesom at forstå, hvad det er, vi har gang i. Sig. Ej, hvor er du god, Manu. Dygtig. Ikke nu. Prøv at tage hende ud. Bare sige dygtig, og så kaste den vej. Dygtig, Manu. Så umiddelbart, når hun er blevet sendt ind, prøv at lade være med at sige noget, før hun samler en godbidder. Så lad der komme et lille beløb, altså et lille rusmoment der, og så luk ned for det igen, så hun kan få lov til at arbejde videre. Fordi i det du begynder at sige, hvor den henne, det går den hen til dig. Det kunne jeg godt se. Så hellere lad det være meget tydeligt for hende, ligesom hvornår vi arbejder, og så lad der være den der lille verbale bekræftelse, når hun finder noget, og så afventer vi igen. Okay, jeg tænker, at vi nu prøver at give hende et søg, hvor du vender hende med rumpetten til, mens jeg lægger dem ud, fordi princippet er helt gemt for hende. Ikke? Så hun får ikke lov til at se, hvordan jeg bevæger mig rundt, og hvor jeg ligesom bukker mig ned i området, og så sender vi hende ind, som vi har gjort ellers. Super dygtig. Dygtig! Oven på dåsen, hvis den sidder sådan her ude i miljøet, så vil jeg oven på dåsen lægge en godbid. Sådan så vi kalder det pine, sådan så at Mallow hun går
på et træningsbillede, hun kender, hvor hun simpelthen ud og leder efter en godbid, og det skal hun også. Men når hun finder godbiden, så vil hun få parret ved at finde en godbid med at få færdig næsen. Og så ligger jeg godbiden sådan her henover. Og lige så snart, at hun går på godbiden og går i gang med at spise den, så må du lige så komme efter hende og rose hende der. Og sætte hånden ned under og give hende de der 5, 6, 7 godbidder, ikke? Dygtig. Super. Ja. Jeg tror, at det er godt for hende, når vi arbejder med det her med dåsen, at vi måske putter et markørord på hende, som kan falde i det, at hun begynder at samle godbiden op. Ja. Så det er ikke kun en ros, men der kommer sådan et markørord, der bare betyder, det var rigtigt, nu kommer der godbidder lidt. Så vi gør os en tjeneste i kommunikationen til hende. Ja. Fordi at selvom vi ikke står lige op og ned af hende, så kan vi fortælle hende, at det var det, der skete der. Ja. Ikke? Ja. Du registrerer, at der er lige noget der. her, og du får Det er- lavendel i næsen. Ja. Derfor får du dine godbidder. Ja. En anden ting er, at vi skal have trænet rigtig meget ro med hende i hendes opstart. Hun bliver så excited omkring, at lige om lidt, der skal til at ske noget lige om lidt. Og der tror jeg måske, at vi skal være en lille smule mere sådan kriterieklar omkring, hvornår hun får lov til at blive sendt ind i søvn. Fordi den tilstand, hun står med herude ved startlinjen, som vi sender hende ind med, det kommer til at følge hende i hendes søgemønster også, og vi kommer til at forstærke det i hendes kommende opstarter. Ja. Fordi det ligesom det har været det, der har været adgangsbilletten til at få lov til at komme ind og arbejde, det var at udvise den her slags adfærd. Så der tænker jeg helt klart, at noget med de her rolige, kan vi kalde det opvarmninger, inden vi går op og starter, er meget vigtigt for hende, når hun skal lave søgearbejde. Ja, det er fint. Altså giver du en fin nummer klar? Ja. Sig. Beløn. Dygtig. Det er bravo. Ja, super. Bravo. Bare det, vi har skiftet rum, har gjort noget for hendes energi. Ja. Ja. Så nu er vi lidt op at køre igen. Ja. Og det er fint. Det bruger vi bare lige noget tid på at lande i. Så vi ikke får sendt en hund ind i sødet. Der er så meget op at køre.